Her er en introduktion til vokalarrangement, som er en skriftlig disciplin på musik A i gymnasiet. Vokalarrangement handler om at arrangere en melodi for trestemmigt kor. Det her er et eksempel på en melodi skrevet til fællessang. Det kunne sagtens være en anden type fællessangsmelodi. Denne her er valgt, fordi den er smuk og fordi den er kort og går i et tempo, så det er muligt at følge med, uden at kende den i forvejen. Melodien består af 4 dele, 4 fraser med pauser imellem. Sidste frase er dobbelt så lang som de 3 første. Der hvor melodien klinger nu, er den god til fællessang, altså enstemmig sang. Men hvis det er et kor, der skal synge den, skal den lidt op, så der er plads til understemmerne. Sådan her. Nu kan arrangementarbejdet begynde. Først tilsættes en grundtonebas. Grundtonebassen er meget enkel, men nogle steder lyder den ikke godt sammen med melodien. Grundtonebassens problem er først og fremmest, at den er kedelig. Der skal ske noget mere, også på de steder, hvor der ikke sker så meget i melodien. Og stemmeføringen skal være i orden, så det lyder godt. Nu er bassen blevet mere melodisk, og den er aktiv de steder, hvor melodien ikke er det. I begyndelsen ligger bassen på samme tone for at illustrere det rolige hav i teksten, men ellers er bassen meget trinvis. Nogle steder i modbevægelse, andre steder i parallelbevægelse, og den imiterer også melodien midtvejs. Nu skal der skrives en altstemme. Nogle steder er det oplagt, hvad alten skal gøre. Der er mange muligheder. Allerede i første takt skiller alten sig ud, og synger skiftevist parallelt og i modbevægelse til en af de 2 andre stemmer. Ligesom bassen imiterer den også melodien i 3. frase. Det med at vide, hvad en stemme skal gøre og hvornår, er noget, man træner undervejs, når man lærer om de forskellige stemmeteknikker. Det er håndværket, og når man kan det, kan man også gennemføre de musikalske idéer, som melodien inspirerer til. Det, der mangler, er at få fyldt de sidste steder i alten ud, og så skal stemmerne justeres i forhold til hinanden. Alten må også godt blive mere melodisk, end den er nu.
Sådan kunne arrangementet godt ende med at lyde, men der kan også gøres mere ved det. Melodien går jo i et roligt tempo og har en del lange toner, så der er plads til at indlægge nogle dissonanser rundt omkring, som kan skabe spænding og flow i arrangementet. Vokalarrangement på musik A i gymnasiet er noget, man fint kan begynde med dag 1 i 1. G. Det handler om at vende sig til at synge sammen, og om at få det sjovt med at synge. Det giver en god fornemmelse for, hvad der er sangbart, og for, hvad et kor kan. Alle disciplinerne i musikteori 1, akkordlæsning, harmonisk analyse, harmonisering, melodisk analyse og hørelære, har man brug for i vokalarrangement. På den måde hænger tingene fint sammen. Når man begynder selv at arrangere sange, kan man altid afprøve arrangementerne på musikholdet og diskutere, hvad der lyder godt og hvad der lyder skidt. Der er regler for stemmernes bevægelser, som man skal lære, men der er også plads til at være kreativ og arbejde med sine musikalske idéer.